Vi valgte Hallegård skole, fordi at vi bor herude i området, og fordi vi altid har hørt rigtig godt om skolen. Og nu bliver det din tur, endelig. Og du har lavet en tegning. Så har du meldt dig ind på Hallegård skole nu. Vi glæder os til at lære dig at kende. Det barn, der skal starte på skolen, altså man glæder sig til, og så er det ret stort, når man så er blevet skrevet ind, og man har afleveret en tegning, at nu er man skrevet ind på Hallegård skole, og så er de så klar til at starte. Det er en stor dag for børnene. Hvad hedder du? Jeg hedder Emilie. Jeg hedder Martin. Jeg er skoleleder. Vi har en filosofi om, at vi ikke kan lære uden at trives. Vi kan heller ikke trives uden at lære. Det betyder jo alt, at man tager sig af hinanden. Det gør det jo helt fra, at de starter i dagplejen eller vuggestuen og kører op i børnehaven og i skolen, og at de tager sig af hinanden, og det er de der voksne, der man møder hele vejen op. Det giver jo en god start på livet. Velkommen til et nyt skoleår. Dejligt at se jer alle sammen. Håber, I har haft en rigtig, rigtig dejlig sommerferie. I år er vi 624 elever, der starter på Hallegård skole efter en lang sommerferie. Jeg vil bede om, at alle tænker over, hvordan kan man vise omsorg for hinanden, hvordan kan man vise respekt for hinanden, og hvordan kan man tage et ansvar for, at man selv og sine klassekammerater og alle andre elever på Hallegård skole har det godt. Jeg ser glade børn, jeg ser glade forældre, men jeg ser også glade skolelærer, pædagoger, dem der er på skolen. Jeg mærker bare en god stemning. Det er jo fordi, der er nogen, der er gode til at give den her tryghed og nærhed, som der er på skolen. Ja, der er godt sådan et fællesskab. Og jeg er i hvert fald aldrig alene i frikvartererne, og man lærer en masse. Det, at man bor tæt ved skolen, det er, så kan man sådan cykle til skole. Og følges med sine veninder. Man føler, det der sammenhold er der, når man kommer derned, og man hilser på alle børnene, for man kender dem fra håndbold og fodbold, og når du møder dem i Rema, og fordi det er det her lokale område. Nu er jeg jo selv fra Holstebro af, og Hallegård skole har altid været en af de skoler, der er blevet snakket om på den gode måde.